Jeg er så ude i dag, og jeg skal møde nogle YouTuber, som, Morten Mønster og noget. En iPhone med ikke for at være sådan en douchebag, der bare, du ved, går rundt og tænker over Pokémoner. Nej. Nej, men jeg prøver bare lige at se, der må være noget godt og noget. Hvad er det? Hvad mener du? Hvad skal du mødes med dem, eller hvad? Jamen, de kommer sådan, hvad man skal sige, på rødt. Rød løber, mener du? Rød løber, ja. Og så skal vi... Men prøv at se, hvad der er i nærheden. Ja. Så man bare lige sådan så. Til højre. Nej. Men hvem kommer der, siger du, og hvorfor er de der egentlig? Altså. Det er danske YouTuber, og de kommer der, fordi at det er kulturen. Nomineret Zulu Award. Og jeg hæber altså på Morten. Morten Mønster? Ja, fordi at han er sådan ligesom bare min type. Ja, han er sådan den, hvad skal man sige, den største og første for dig, eller hvad? Du har et cover der på din telefon, hvad er det? Jelly, min allerstørste. Det er den internationale favorit. Det er Jelly. Okay. Så der kommer mange? Ja, må ikke? Gør det. Hvor er det nu? Lige ud. Jeg ved ikke, om de skal holde det derinde, eller hvad? Du har sat nogle dates op til, fortæl lidt You mere know om dem. he loved to drink good whiskey. While laughing at the moon. Tak. Okay, det kongelige ligger derovre. Hvor? Skal jeg så gå derover? Ja, hvis det er jo Pokémon for et top, ikke? Jeg spørger lige ham. Guldtuben her. Hej. Det der guldtube noget rød løber, det hvor er det henne? Round the corner. Er det rigtigt? Er det hovedet ikke engang? De simpelthen har fået? Ja. Sejt. Tak. Er det indenfor, eller? Er det heromme? Han tager bare ja til hovedet egentlig. Der er nogen, der skriger. Ja, det er klart. Tror du, det er begyndt? Det er jo ligesom The Beatles, Theo. Wow. Ja. Det er et af mønsler, hvis jeg lige har skyde noget ind der. Jeg har bedt på. Nå, jeg tror, de kommer ikke her. Det kan være, de spawner der. Så. Hvem er det ham med? Okay, røde løber i en statue. Ah, okay. Kan vi ikke bare gå længere ned? Han er lige der. Rasmus!
Rasmus, rejs dig til. Råb højt, når han kommer til. Du skriger bare, ikke? Ja. Også for os. Nej, de holder, de trækker tiden her. Helt vildt. Nej. Jeg tror ikke, de ved, der står fædre her med. Nej, det er ikke. Armin, kom nu! Og Morten Mønster! Skynd jer! Og det kan ikke gå hurtigt. IQ Miller! Resterhård det hele! Iskolde! Han er så høj, eller hvad? Han er meget langt. Ja. Det er 2 meter, tror jeg. Seriøst. Og hun er også lavet. Er det gået godt? Det går fint. Vi har fået et selfie-agtigt med Alexander Husum. Vi har taget et billede af Nora og Adam. De tog de kameraer og tog billeder med til dig. Hvor det var, de gjorde sådan. Ja, ja. Og så har vi taget nogle billeder af nogle Plek og Armin, men de reagerede ikke rigtig så. Det er jo iskoldt, som man siger, ikke? Ja. Så nu venter vi på.
hedder? Hvad? Nå! Naja! Han står lige her. Bare klar den lidt tid. Der er en, der løber ind på banen. Og hun hader. Nej! Okay. Jens! Kom så. Morten Mønster! Like and subscribe.